God aften og velkommen til Biologiens Verden. Jeg hedder Gerda Larsen, og i dag skal vi have Tove Hansen med ind i studiet. Sig velkommen til hende. Tak. Nå, Tove, kan du forklare mig lidt om, hvad GI det egentlig er? Ja, GI er jo en forkortelse for det, vi kalder glymetrisk indeks inden for min branche. Det er det, der måler effekten af de kulhydrater, som cirkler rundt i blodsukkeret på os. Ja. Og det virker nok lidt ukendt for dig, men jeg kan prøve lige at forklare det. Fødevarer, som indeholder mange kulhydrater, de har en indvirkning på blodsukkeret, det vi har her i blodårene. Og da kulhydrater omdannes til blodarter og sukkerarter, som bliver optaget af blodet. Og det fører til en stigning i blodsukkeret, hvis vi får de fødevarer med for højt GI. Ja. Okay. Kan du forklare mig noget om GI-metoden? Ja, det er en videnskabelig metode, som er underbygget altså videnskaben. Og den gør simpelthen, at vi kan undgå livsstilssygdomme i værste tilfælde, og dermed få et sundere liv. Men det er ikke en kur. Man kan ikke bruge det som en slankekur og tænke, nu går jeg efter fødevarer med lavt GI, og så har jeg bare hippie hurra. Det er mere egnet til folk med diabetes. Derfor er den vigtig. Og det er bevist, at hvis man bygger sin kost op af det, uden at det bliver en slankekur, så kan man være mæt længere, og man har ikke den her sukkertræng, som man nogle gange kan have, hvis man spiser rigtig usundt. Kroppen forbrænder fedtet længere, og så har kroppen også sværere ved at optage fedtet. Udover det får man også mere energi på længere sigt. Okay. Ja, kan du fortælle mig noget om, hvordan man kan måle GI? Man måler GI ved, at man bruger, skal jeg lige se her, sådan et apparat. Det kan se meget forskelligt ud. Det her det er bare et eksempel. Man prikker sig i fingeren med en lille nål, som sidder der. Så tager man det her stykke, lad os kalde det papir, og tager blodet og sætter ind i maskinen. Så viser den ens GI. Her er det så 5,1, hvilket er lige lidt for højt. Okay. Og jeg har fået at vide, at du har nogle grafer med. Kan du tænke mig at fortælle om dem? Ja, jeg har lånt mine 3 yndige forsøgspersoner her. Og så kan man starte med at se, det er fastetiden. Det er inden de har optaget hverken fødevare eller væske. Hvad den ligger på der. De er alle sammen inden for normen. Så kan man se ved druesukker, hvor den har en hurtig stigning, og så falder langsomt. Det er også derfor, at hvis man først er inde i druesukkerperioden, så skal man bare have mere og mere hele tiden for at holde den op på det her niveau. Okay. Med cola, der stiger den lidt langsommere, men den stiger dog også til det, vi vil kalde for højt på for kort tid. Rugbrød derimod, det har den perfekte stigning. Det stiger langsomt, giver mere energi, og på grund af, at det stiger så langsomt, og måske først når helt op, hvis det overhovedet når helt op, hernede af, så giver det mæthedsfornemmelsen i længere tid, og man undgår simpelthen det, man kalder sukkerchokket. Okay. Jeg har også lige noget mere, jeg vil vise jer her. Ja. Fordi at det er egentlig bare det samme, men det er bare graferne på sådan sat op, som man kan sige det, ikke? Druesukker, det er simpelthen den grønne. Man kan se, det giver et væsentligt ulækkert, vil jeg kalde det, ulækkert udfald. Hvor rugbrødet har en flot, pæn stigning. Det er så det samme her, bare lavet fra, hvis deres fastezone var på 0, i stedet for på druesukker, hvor den var 4,9. Ja. Okay. Kan du fortælle mig noget om, hvorfor der er forskel på de forskellige fødevarers GI? Ja, altså forskellen på de forskellige fødevarers GI, det skyldes simpelthen de kulhydrater, der er i maden. Men det er ikke direkte kulhydrater, det er det, der er i kulhydraterne, som kaldes maltose. Okay. Og det er det, der giver den største GI. Ja. Det glykemiske indeks for sukker er større end for spaghetti. Det er logisk nok for os alle sammen, men mindre end hvidt brød, hvilket kan virke mærkeligt, men det er derfor, man ikke kan regne 100% med det. Men sådan i så fald, så jo større maltose, jo højere indeks. Okay. Er der nogen sammenhæng mellem en sund fødevare og dennes GI? Nej, ikke altid. Det må jeg sige nej. Nej. Det er i orden. Hvad kan man ellers bruge informationen om en fødevares GI til? Hvis man er helsedronning, eller jeg vil leve sundt,
så kan man prøve at stræbe sig lidt mod den sammen med alle de andre 1000 regler. Men det er væsentligt, hvis man er diabetes-patient. Hvis man får for højt af det, eller der sker noget, så kan man dø. Okay. Så hvad er din konklusion til det hele? Ja, hvis jeg lige hurtigt skal lave en lille spøjskonklusion, så vil jeg nok sige, at man skal ikke regne med det, man tror. Det lyder mærkeligt. Men som for eksempel i gulerødder eller melon, det ligger så lidt anderledes, når man måler det i blodet, men det skal forstås sådan, at deres er 72, hvor at hvis det er over 70, så er det højt. Det gør ikke, at gulerødder eller melon er usunde i nogle tilfælde. Det gør, at de indeholder sukker. Derfor skal man have en lille smule af dem i forhold til noget andet, for eksempel. Du kan ikke lige komme på noget, men du ved, ikke? Ja. Ja, og så, nu sagde jeg, at hvis den er over 70, så er den høj. Hvis den er mellem 55 og 70, så vil det, vi kalde normal til lav. Ikke? Så det tror jeg, det vil konkludere, og så bare husk, at du kan dø af det. Du kan dø af det. Tænk over det. Ja. Det var alt, hvad 200 havde at sige. Tak for i aften. Tusind tak.